er taget hjemme fra Grønland. Han sidder nu i kanen. Rensdyrene er spændt for, han flyver hen igennem den frostklare luft for at lande her i Odense og tænde 10.000vis, 100.000vis af glade julelys. Og en stor forventning, lysene lyner nu, hvis vi dem tænder nu. Flynige hænder nu igen, der streges ender nu, og der åbnes kalender nu. Alle er glade nu, det er jul igen. Med stress og ja, med græn og flag, med risengrød og finske brød at byde af. Men selvom julen er lang, og selvom julen er nær, så er I alle sammen velmødt her. For alle os til alle jer hjertelig velkommen. Nu skal vi rigtig hygge os, for nu er julen kommet. 1000 gaver er pakket og er klar. Der skal kort på med teksten til og fra. For alle os til alle jer hjertelig velkommen. Nu skal vi rigtig hygge os, ja vi skal. Og inden vi sådan rigtig begynder, og inden vi tænder lysene, så skal jeg jo lige vide en ting. Glæder I jer til jul? Jeg siger, det kan I jo sagtens sige. Men nu har jeg lyst til lige at finde ud af, hvem der må glæder sig mest til jul. Og her tænker jeg på, om det er pigerne eller drengene. Så jeg spørger lige pigerne først. Altså alle pigerne. Glæder I jer til jul? Hallo, drenge! Nu skal I nok vise, hvad I duer til, hva'? For nu er det alle drengenes tur. Drengene! Glæder I jer til jul? Wow! Nu er det de voksnes tur. Det bliver straks værre. Men vi prøver alligevel, alle I voksne. Glæder I jer til jul? Yeah! Og vi var alle sammen på en gang. Glæder I jer til jul? Yeah! Det kan jeg godt forstå. For nu er det jul, la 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 la. Med risgrød og sul, la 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 la. Ja, nu er det jul, og det er mega sejt og cool. For nu er det jul, la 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 la. Med risgrød og sul, la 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 la. Ja, nu er det jul, og det er mega sejt og cool. Vi glæder os jo til juleaften, ja vi gør. Glæder os jo til juleaften, ja vi gør. Glæder os jo til juleaften, på de store og de små. Lige pludselig, ja så har vi haft den. Lige pludselig, ja så har vi haft den. Lige pludselig, ja så har vi haft den. Det kan I jo nok forstå. For nu er det jul, la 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 la. Med risgrød og sul, la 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 la. Ja, nu er det jul, og det er mega sejt og cool. Glædelig jul og godt nytår, det ved vi godt, der står på alle pakker, vi pakker. Og alle dem, som vi får. Julemand, kom nu an, kanen er klar. Vi ved, du er på vej. Så kom så, julemand, kom så snart du kan. For vi venter på dig. Vi siger, kom så, julemand, kom så snart du kan. For vi venter på dig. Julemanden er som sagt taget fra Grønland. Han er godt på vej herned. Kanen flyver flot igennem den frostklare blå aftenluft på vej mod Odense, vores dejlige, eventyrlige by. Og her i december, så bliver julen endnu mere eventyrlig. Vi skal nemlig
opleve en helt fantastisk forestilling indenfor i byens rådhus. Her kommer den mest vidunderlige, bedårende, skønne, dejlige, dansende ballerina. Vær hilset, du yndige ballerina. Og grunden til, at du er her sammen med alle os andre, den er, at du er med i en forestilling, som spiller fra 11. december herinde i Rådhuset. Hvad hedder den forestilling? Den hedder Julehjertet. Den hedder Julehjertet. Altså alt, hvad hjertet kan rumme. Ikke bare, hvad det kan begære, men alt, hvad det kan rumme for den, der har hjertet på det rette sted. Fortæl mig lige, når du ikke er ballerina, hvad hedder du så? Jeg hedder Medea. Medea! Det var et smukt navn. Og ved du hvad? Du skal optræde inde på Rådhuset sammen med alle dine venner og kolleger fra Det Kongelige Teaters Balletskole. Der er masser af forestillinger, som sagt start fra 11. december. Det er jo en rigtig familiejuleforestilling, er det ikke det? Jo, det Ja, det er nemlig. Hvor mange er der med i forestillingen? lidt over 100. Lidt over 100. Fantastisk. Mine damer og herrer, giv lige en hånd til vores ballerina fra vores egen Det Kongelige Teaters Balletskole. Og ved du hvad, vi glæder os i denne tid. Og ved I hvad, hun er så smuk og dejlig. Det kan I se, når vi er færdige med at tænde juletræet. For så går hun sammen med julemanden over til Domkirken, og så kan I tage billeder. Tusind tak skal du have. Og vi glæder os til jul og til julehjertet. Så er det jeg igen. Jeg har lige tænkt mig at lave en gætteleg. Og den gætteleg, den går lige ud på følgende. Hvad er navnet? Ja, hvad er navnet på rensdyret med den røde næse foran julemandens kande? Hvad siger I? Jeg kan ikke høre en ski. Jeg prøver det igen. Hvad er navnet på det der rensdyr med den røde næse? Hvad siger I? I siger Rudolf. Skal vi lige høre, om det er rigtigt? Der er dårdyr og rådyr. Og så er der tusinde smådyr. Så er der elstyr, pelsdyr. Og så er der tådyr. Men min bedste ven, det var rigtigt. Det var Rudolf, som har en ren. Skal vi lige synge den? Kender du den om Rudolf? Rudolf fik den røde tud. Han var et gammelt rensdyr, som så ikke mærkværdig ud. Alle de andre rensdyr lå så Rudolf, han blev flov over sin røde næse. Det var ikke spor af sjov. Men i toget i julenat, julemanden skreg. Ja, det var fuldstændig rigtigt, hvad I sagde. Og jeg kan også fortælle jer, at julemanden i kanen nu er godt på vej ind over Fyn. Det foregår op fra Nordfyn ind over Bogense, ind over Odense Kanal. Og så kommer vi helt ind til Flakhaven, hvor vi jo slet ikke kan vente på julemanden. Og det øjeblik, hvor han tænder byens vidunderlige juletræ, der stod derude i skoven og kun tænkte på én ting. Vokse, vokse, bliv stor og gammel. Det er dog det eneste dejlige her i livet. Både og. Husk alle sammen, I må aldrig holde op med at fantasere. I må aldrig holde op med at lege. Leg er det, det handler om, at lege er at leve. Det giver mig lyst til lige at lave en gætteleg mere. Og ved I hvad? Nu bliver det ikke bare svært. Nu bliver det meget, meget, meget svært. Hvem er det, der tager ud med gaverne til alle børnene juleaften? Siger julemanden. Skal vi så ikke lige høre, om det er rigtigt da? Det kunne jo være, at det var rigtigt. Og ved du hvad? Det var rigtigt. Og fordi det er rigtigt, så får I da lige en gætteleg til, for det går jo så godt. Og det er lige inden vi skal kalde på borgmesteren, som så skal kalde på julemanden og alt det, vi gør i traditionen. Hvad er det egentlig, man skal huske at sætte op på loftet til næsten til jul? Siger I risengrød? Skal vi så ikke lige høre, om det er rigtigt? Det er risengrød. Der gør det
grød. Og kanel bliver strød, så bliver grøden sød. Grøn skal være blød og ikke tør. Det er risengrød. Der gør ganen blød. For kanel bliver strød, så bliver grøden sød. Men så det ikke ske i den før. En risengrød, den har fået smør, klat smør. Hvad er det, der gør, at borgmester Lund og Lun der sidder? Hvad er det, der gør, at julemanden han går med? Det er mosesteg og risengrød, klein og limonade, marcipan og fin brød, konfekt og chokolade. Julekage med sukat og mandler og citron. Mor skal som resultat i julemavepiner. Hvor man end sig gætter hen, så er det jul og jul igen. Jul og jul og jul og jul og jul igen. Sådan, ved I hvad? Når vi har tændt juletræet, så synes jeg, at vi alle sammen skal synge højt for træets grønne top. Og da det jo er et helt år siden, vi måske har sunget den sidst. Jeg hørte den ikke så meget, da jeg stod på Eventyrslottet i sommer. Så synes jeg måske lige, vi skal øve den en gang. Jeg synes, vi alle sammen, inden lysene kommer, bare for øvelsens skyld. Vi skal synge højt for træets grønne top. Træets grønne top stråler juleglansen. Spillemand, spil lystigt op. Nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min. Ikke rør ved den rosin. Først skal træet vises siden. Ja, det går meget godt. Nu skal vi lige høre, om I voksne også er gode til at gætte, når det handler om jul, ikke da? Nu kommer en af de her traditioner, som vi også holder så meget af. Op i loftet eller i dørkarmen sætter vi en mistelten. Og hvad er det nu? Nu er det i voksnes tur. Hvad er det nu, vi skal huske at gøre under mistelten? Siger I kysse? Man skal sgu da støvsuge. Jamen det vælter jo ned, det der skidt. Det er da helt utroligt. Ved I hvad? Nu er det på tide, at vi får kaldt vores borgmester ud af huset, ud på torvet, ud til juletræet. Der står der, og om lidt skal stråle med 100.000 små lys, der tændes samtidig med al julebelysningen i Odense, eventyrets hovedstad. Se vores borgmester, han hedder jo noget så julet som Peter. Peters jul, jeg glæder mig i denne tid, nu falder julen stikket. Og så hedder han oven i købet Peter Rahbek Jul. Jamen det er da helt fantastisk, ikke da? Og nu skal han være med sammen med julemanden. Jamen det bliver ikke større, det bliver simpelthen ikke større. Jeg synes lige, jeg tæller til 3, og så kalder vi på Peter. Skal vi prøve det? Vi siger altså 1, 2, 3, Peter! Ved I hvad? Han har ikke 10, han har travlt, det er jo på tirsdag og alt det der. Vi må lige prøve en gang til, ikke da? Og der skal rigtig meget drøn på. Han er jo travlt, vores borgmester i denne tid. Så jeg synes lige, jeg tæller til 3 igen, og så kalder vi lige på Peter. Fordi vi skal jo tænde det juletræ, ikke? Altså, 1, 2, 3, Peter! Peter, kom ud og leg, så skal jeg vise dig, hvordan vi tænder et juletræ sammen med dig. Hej Peter. Så. Og velkommen. Hold da op, var der mange? Ja, de er så langt øjet rækker. Og ved du hvad, Peter? Det er jo helt vildt. Ja, prøv at kigge. Hvis du kigger på den blå himmel der, så ser du en lille bitte prik, der bevæger sig tættere og tættere mod Odense. Det er julemanden i kanen med rensdyrene. Ja, jeg kan godt se det. Han er på vej til Odense. Peter, om et øjeblik, så skal du jo til tops. Ikke virkelig til tops her på byens plads. Og det skal du med selveste julemanden. Julemanden vil om et øjeblik sammen med Peter jo blive hejst derop. Peter, du har prøvet det før. Hvordan er det at se byen fra oven sådan en aften? Det er fuldstændig fantastisk, magisk. Odense er jo vanvittigt smukt, men når man ser den deroppe fra, og man kan se ned over alle de glade børn og voksne, så er det noget helt særligt.
Det er nemlig noget magisk. Vi kunne sige, det er noget eventyrligt, ikke? For vi tænder jo 100.000 millionvis af lys på én gang. Og så er det er også fedt, at julemanden kommer lige til os. Ja, tænk at julemanden lige vælger Odense, det er ikke da. Jeg har hørt lidt rygter om, der er nogen, der har skrevet til mig på Instagram, at han er set rundt omkring i byen. Det kan være, at han har fravalgt Grønland, og så er ved at blive odenseaner. Ja, jeg håber ikke, han fravælger Grønland, fordi så står der nogen i køen for at få Grønland, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt. Vi kører julemand mod Trump. Er I med på den? Det går ikke. Men ved du hvad, Peter? Jeg kan godt se, at han kan være på vej. Ja, sådan skal vores bosætningsstrategi heller ikke være. Nej. Men Peter, som du siger, han er jo nok landet og på vej herhen, så det handler vel bare om at få kaldt ham hele. Ja, skal vi ikke det? Og han er jo en verdensborger af rang, så skal man kalde en verdensborger op, så skal det jo kunne høres ud i hele verden. Og der er simpelthen brug for, at I hjælper med at råbe julemand, kom nu ud. Er I med på den? Ja. Og der skal virkelig råbes højt. Er I klar? 1, 2, 3, nu! Julemand! Der sker ikke en skid, Peter. Vi skal gøre det, vi skal gøre det samtidig. Jeg tror simpelthen, vi skal bede jer alle sammen om at deltage. Det var jo kun hver anden eller tredje den her gang, ikke Peter? Ja, det var det. Og så skal I lige bede jeres forældre om at slukke deres smartphone, ikke? Ja. De hænger ind hele tiden. Og så ved jeg, at du vil tilslutte mig, at i den her tid, der skal man virkelig bruge sin stemme. Er det ikke rigtigt? Jo, i den grad. I skal bruge jeres stemme! Nemlig. Og det skal man også, hvis man har julemanden frem. Ja. Skal vi prøve igen? Og det er nemlig nu, vi kalder 1, 2, 3, og så skal det bare være så ruderne blaffer og træet, det gynger frem og tilbage. 1, 2, 3, julemand! Ja. Er vi... Er der nogen, der har set ham? Han skulle være på vej. En mand, den her højde, rygtøjle, hvidt skæg, Ja, rygtøj. meget veltrænet mave. Hvidt skæg. Er der en julemand på vej? Så må vi prøve igen. Det er helt sjovt, ikke? Det er det hele, det handler om i dag, så kigger det lige her, ikke? Det synes jeg faktisk var sjovt. Ja. Jeg tror, vi prøver lige en gang Er vi til. klar? 3, 2, 1, julemand! Nu ser jeg noget ske. Ud af rådhusdøren og Der kommer noget. kommer han Med mere. selveste julemand. Og der har vi ham. Selveste julemanden. Der var han jo! Sådan. Fantastisk! Ja, velkommen til, julemand. Og mens du står og hilser på alle dine venner her i Odense, så er den store kram med den flotte placering til dig og til Peter på vej ned til os, så I om kort tid bliver hejst op over 20 meter til juletræets top. For sammen med alle os at få julelysene til at skinne, både i børnenes øjne og i vores egne. For husk, til jul er vi alle børn igen. Så er julemands transportmidlet ved at lande lige foran rådhusets dør. Om et øjeblik vil selveste julemanden og borgmester Peter med det rare navn Jul gå ombord og blive hejst til tops for at tænde forventningens julelys og stemning i vores dejlige by, vores fynske hovedstad. Først træder Peter ombord, og efter Peter følger julemanden naturligvis. Nu er julemanden og Peter, er I klar til at tage til top, som jeg så må sige? Vi er virkelig klar.
så synes jeg, at vi skal gøre det. Værsgo, der må hejses. Og så sker det nu, venner. Det er det her, vi har ventet på. Ikke bare den sidste time, eller den sidste halve time. Vi har ventet på det et helt år. Lige siden det var jul sidste gang. Og vi tændte juletræet i Odense, eventyrets hovedstad. Julemanden og Peter tager nu til tops og oplever, hvor smukt og dejligt der ser ud i vores by. Sådan en kølig, næsten frostklar aften. Der er virkelig mange glade børn og voksne herfra. Det er fantastisk syn. Julemanden, han siger også, at det er noget af det smukkeste, han nogensinde har oplevet. Og så har han jo lovet sig, han tager sig af Trump i 26. Sådan. Så er I snart ved træets top. Nå, er vi ved at være klar til at få tændt juletræet? Vil I hjælpe mig med, at vi får tændt juletræet sammen med julemanden? Selvfølgelig, Peter! Fordi så starter julen jo. Ja! Det gør den. Skal vi tælle ned for 10? Er vi klar? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! Hvad sagde jeg? Ui! Ja! Så var den der! Nej, ved du hvad, hvor er det smukt? Hvor Sådan! Så er kører julen! det smukt? Så kører julen, siger borgmester. Tak for indsatsen, både til dig, Peter, og til dig, julemand. Og husk på, at både julemanden og vores balleriner fra det Kongelige Teaters Balletskole, der spiller julehjertet herinde i december, kan fotograferes over foran Domkirken om et øjeblik. Nu er lysene tændte. Det er nu, vi har øvet os. Det er nu, vi skal synge højt fra træets grønne top. Og med den ønsker vi jer alle sammen en rigtig vidunderlig jul og julemåned i Odense. Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Spillemand, spil lystigt op. Nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min. Ikke rør ved den rosin. Først skal træet vises, siden skal det spises. Tak for sangen. Tak fordi traditionen tro møder op til den største juletræstændingsseance i vores dejlige lille danske kongerige. Som sagt, julemanden og ballerinaen kan fotograferes over foran kirken.